jeg er sådan lidt, altså, efter, hvad kan man sige, bam, bang, digidimom, dam, bang, digidimom. Altså i mit hoved er banket dæmoner efter dæmoner efter dæmoner. Og din og den, ej, som jeg kalder det, vandt, eller sådan noget. Fantastisk noget. Wow. Så jeg sidder bare og synger lidt, laver lidt human beatbox, whatever. Sidder og chiller. Sådan noget, ryger en cigaret, drikker et glas vin. Og helt kontemplerende har det sådan, stille og roligt. For første gang lige sådan lige, måske lige. Ej, jeg ved det ikke. Et stykke tid i hvert fald. Men altså, jeg synes, ja, okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. For jeg skal ikke sige det til nogen. Jeg siger det egentlig bare til mig selv. Bare som sådan en relief, at det sådan er. Tada, nu er vi vej igen. Ikke? Nu er vi kommet videre. Ja, okay. Jeg ved godt, der er ikke mange, der tænker sådan, det er meget normalt lige, sådan, synes man har en poltergeist, eller man har en fractatious samtale med Shiva, eller det er den anden. Gud, der nærmest bare jogger ind ned i fucking ens backmind, hele ens pinealkirtel, hvor man tænker, ja okay, man kan også hallucinere sine ører værre, ikke? Men fuck det, fragmentet, jeg hygger nu i hvert fald. Så jeg tænkte også, altså jeg håber det var ting og sager, ikke? Det tror jeg alle gør et eller andet sted. Men jeg synes det er ret fedt at lave kunstværk over det, på en måde. Det er ligesom, kender jeg det at skrive sine problemer ned? Og så sådan, jeg skriver lige ned, jeg mangler kaffe. Nå, okay, bum bum bum, jeg køber kaffe, bum bum bum, jeg løste det, bum, færdig slut, var det igen, agtig. Og så kan man, agtig. Og så har man købt kaffen, og så har man skrevet som problem ned til løst. Og så er man så videre. Okay, ja, jeg celebrerer jeres aften. Ha' det hyggeligt. Ha' det bedst. Synes jeg underlig. Whatever. Gør hvad I har lyst til. Hvem end, der har lyst til at følge det her. Og ja, ha' en aften. Og celebration process go. Bye.